Ses vi ikke i morgen det samme sted? Jo, det kan vi godt. Hej hej. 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 Hvad har du lavet i dag? Jeg har ikke rigtig lavet noget, men hvad er det, du har der? Nej, ingenting. Altså, du skal fortælle mig, at jeg vil gerne vide det. Ja, men det er bare ingenting. Men jeg vil gerne vide det. Nej, men det er bare... Men der er noget inde i. Hvad fanden? Hvorfor har du ikke fortalt mig noget om det her? Jeg er bange for, at jeg kan miste dig. Mist mig. Ja. Jeg gør det selv. Jeg har heller ikke tur at fortælle til dig. Hvorfor har du Kæft, ikke du fortalt det nar. til mig? Nej, vent! Nej. Nej! Vent! Nej! Nej, giv mig det!